Ja, nu er vi på vej hjem. Meget næsten. Vi har lige befriet julemanden, og han er kommet hjem. Så nu vandrer vi. Nu har næsten igen gav mig noget andet tøj på. Ja, det gør han næsten hele tiden. Det. Ja, det er en lang tur. Det er en lang vandretur nu, for vi er helt hjemme. Og det, ja, det blev nu også rart at komme hjem til det sneområde. Så sådan det. Ja. Nå, men jeg tror næsten, at den er allerede gået, ja. Jeg må hellere smutte videre. Det er et gammelt flot træ her, så jeg tror, jeg vandrer videre. Det er fint nok. Næsten kan jeg jo trylle. Ja. Så nu vandrer vi videre hjem. Det er en lang vandretur igennem skoven for at nå det, efter vi har ordnet det. Åh, men nissen er gået langt foran. Han er hurtigt væk, den nisse. Ja, sådan det er med som nisse. Så må man gå alene. Men her har jeg også været en gang før. Ja. Men det var fint nok, at vi fik reddet julemanden. Det var da vigtigst, at vi fik reddet ham i hvert fald. Ja. Det var det altså. Men jeg glæder mig godt nok også til at komme hjem til min familie. Og man kan godt nok også savne i de par dage, jeg har været væk. Men næsten siger jo, at de tror bare, at jeg har været hjemme hele tiden. Og nogle gange der siger han også, at tiden står stille. Så de ikke har mere. De i hvert fald ikke bemærket, at jeg har været væk i så længe. Så det blev godt at komme, rart at komme hjem igen. Jeg blev fri og var glad for at kunne komme hjem, så det var dejligt. Ja, se hvad en spændende ønske jeg måske får ham i år. Ja, men det vigtigste nu glæder jeg mig til at komme hjem til min familie. Vi skal bare hen i et sted, hvor næsten han kunne trylle mig hjem. Så håber jeg kommer hjem, hvor der er noget sne. Det er godt nok undeligt, at det går her. Det er sommer, og derhjemme der er det fuld af sne. Det er godt nok undeligt at gå her i hvert fald. Ja. Det blev rart at komme hjem. Ja, jeg var glad for, at jeg kom hjem. Og befriet ham. Og han mødte næser. Og trolde. Og julemanden. Så gik det eventyr. Men det blev rart at komme hjem. Hjem til nogle sne og hjem til familien. Ja. Så det blev godt.